Ja, hvad med Grenå? Ja, det skal jeg fortælle dig. I midten af maj 1978 blev den stakkels lille 8-årige Susanne Strand Thomsen, som boede på Fuglsangvej i Grenå, seksuelt misbrugt af den 40-årige Ernst Pedersen. Efter dette kvalte han hende brutalt. Kriminalpolitiet efterforskede den bestialske drabsag og anholdt den 21. maj 1978 Ernst Pedersen. Han tilstod under en afhøring drabet på Susanne med ordene, hun var en snottet tøs. Ernst Pedersen blev ved retten idømt fængsel på livstid for det modbydelige og særdeles uhyggelige drab på den 8-årige Susanne Strand Thomsen. Og jeg synes faktisk, at det er fortjent, fordi hvem gør så noget mod en pige og kalder hende en snottet tøs bagefter? Men jeg synes i realiteten, vi bare skal glemme hans navn fuldstændig, og så skal vi bare huske Susanne Strand Thomsen. Fredag den 2. september 1994 forlod en 21-årig mand sin ekskærestes bopæl i Grenå. Få minutter senere blev han dolket ihjel. Kriminalpolitiet anholdt senere to jævnaldrende kammerater, som blev sigtet for drabet. Fredag den 23. februar 1996 blev liget af den 23-årige Brian Normann Biltoft fundet myrdet og brændt på et bål i strandkanten ved Katholm Strandvej i Grenå. Retsmedicineren konstaterede, at Brian var blevet myrdet af skud i brystet, inden gerningsmanden lagde liget på bålet. Heldigvis, jeg håber da godt nok ikke, at han var levende, da han røg på bålet. Det ville være skrækkeligt. Kriminalpolitiet anholdt tre gerningsmænd, som blev sigtet for det makabre drab. De tre drabsmænd blev tilsammen idømt 40 års fængsel for drabet på Brian Normann Biltoft. Tirsdag den 28. juli 2009 kl. 21.16 blev den 48-årige Jens Gregersen fundet dræbt af adskillige knivstik i sin lejlighed i Korsgade 15 i Grenå. Kort efter anholdt kriminalpolitiet en 46-årig mand, som blev sigtet for drabet. Onsdag den 29. juli 2009 kl. 12 blev han fremstillet i et grundlovsforhør i Randers. Den 46-årige mand, som var psykisk syg, blev overført til et psykiatrisk hospital. Tirsdag den 19. juli 2011, kort før midnat, stærkt påvirket af amfetamin, kørte en 35-årig mand med 150 km i timen ad Aarhusvej ved Grenå, da han torpederede en personbil, hvor i der sad to unge mænd. De to unge mænd blev dræbt på stedet. Manden blev varetægtsfængslet og sigtet for dobbelt uagtsom manddrab samt handel med mindst 25 kilo amfetamin. Den 31. januar 2012 ved retten i Randers blev manden idømt 10 års fængsel for dobbelt uagtsom manddrab.